Må jeg høre lidt, hvad der har fået dig til at dukke op igen? Ja, nogle gange så må man Jeg er da bare sådan... glad. Altså, Ja. undskyld, jeg lige afbryder, men jeg vil da bare lige sige, hvor er vi, eller jeg er da super glad for, at du gider at komme tilbage. Ja. Og det er jo her, det kommer til at ske, så ja. Jeg er din bare Opel. glad. Ja. Der er vel nogle af de medvirkende, der har lagt blod, sved og tårer i dine film også. Jeg begynder lige at rydde lidt op, hvis vi skal følge rundt på ting. Er det ikke det næste, vi er i gang med nu? Altså jo, altså... Hvis vi skal prøve det der, hvor vi skal stå inde. Det er, bare så lige, det er også bare så det passer med din tidsplan i dag. Der er ikke noget, der slår dig. Det kunne være, at du skulle bruge tiden på at sidde og klippe din dokumentar nu, i stedet for at rykke rundt på det hele. Alting. Som selvstændig, så er der altid andre ting, man kunne gøre. Skal jeg gøre det der nu? Skal jeg betale regninger? Jeg burde også lave en bogføring. Jeg burde også skrive til nye kunder. Jeg burde også få lavet en ordentlig arbejdsplads. Hvis det betyder, at det kan give mig kvarters med arbejdsglæde hver dag. Altså kvarters med arbejde hver dag, for eksempel. Så er jeg ved at gøre det her nu. Skab mig 3,5 timer mere en ugen til at kunne klippe dokumentarer. Så et kvarter om dagen giver 3,5 timer på en uge. Hvis man arbejder 7 dage om ugen, det gør man jo, når man bor på sin arbejdsplads. Jeg tænkte noget med, at så kunne man have, altså sådan, hvis man så havde, eller det ved jeg ikke, om det var sådan noget, man tog frem, ikke? Fordi så kunne man lige sige, og så var det lige, og så... Altså, du hælder dem jo ikke bare med røgelse. Hvor skal folk, altså sådan, folk skal sidde rart og lige have lidt, altså sådan... Ja, man kan jo også, altså det kan jo indstilles jo. Altså, også lige komme tilbage. Jo, men prøv lige at trykke, sådan. Ja, eller, okay. Jo, nogle gange skal den lige... Ja. Ja, men så kører man bare. Altså sådan, det er jo ikke, det her, det er jo bare en plads, der bare skal bruges til... Og så heler du? Så sidder du der? Ja, så tænkte jeg jo det der med sådan, du var jo skidegod til at vise mig det der med saging, så man ligesom sådan laver en seance herinde, og sådan, bare læg det tilbage. Ja. Det er helt, ja. Så jeg forestiller mig, og så kan man jo sådan henover lige rense energien og lige give dem noget et eller andet. Så langt er jeg med. Ja, noget beskyttelse, og så er jeg ligesom sådan arbejde med forskellige positioner her måske, eller sådan et eller andet. Jeg skal lige finde ud af, hvordan det sådan lige skal stå, men det er jo noget, jeg sætter frem. Og så... Ja, og hvad så? Ja, altså så tænker jeg... Hvad er det, du gør for folk? Altså sådan, du smider bare en masse duft ind i din bil, og så lægger du sædet ned. Hvad er det, der skal ske? Hvad er det for noget healing? Altså, hvad er det for noget healing, du laver? Det ved jeg ikke, okay? Jeg ved ikke, hvad det er for noget healing. Jeg laver healing. Jeg prøver at hjælpe. Hvad er dit erfaringsgrundlag? Ja, jeg har aldrig healet før, men det er det, jeg prøver at finde ud af at gøre lige nu. Det er også derfor, jeg hed fat i dig. Eller sådan, jeg tænkte, at vi kunne finde ud af at lave noget, for jeg havde ligesom... Ja, det ved jeg ikke. Et eller andet. Okay. Ja, det er også fint. Jeg det er hører, fint. hvad du siger. Hold op. Du snakker virkelig meget. Hør jeg. Sæt dig herover. Kom. Jeg ved ikke helt, hvor meget jeg skal udlevere, Dennis. Du skal jo bare sige, hvordan du har det. Jo, det burde jeg nok. Men du heller bare ligge her og spille guitar. Ja, men jeg synes, det er en dejlig start på dagen lige at spille nogle akkorder. Men jeg undrer mig over, at du ikke har sagt tillykke med fødselsdagen endnu. Det må jeg være ærlig at sige. Men tillykke så. Det er godt nok noget andet end førhen, hvor vi blev vækket med sang og flag og så videre. Hvis nu jeg lavede en healing på dig, så ved du ligesom, hvad det handler om. Fordi det er ligesom om, vi kommer ikke nogen vegne, når du bare sidder med den småtstik. Okay. Er du ikke ude på at finde ud af, om det her det virker? Altså, det er jo derfor, jeg er her. Eller sådan, det er jo... Det er bare fordi, du trækker på den. Ja, men sidste gang, der sagde du til mig, at du ville kontakte mig, men du har ikke kontaktet mig overhovedet. Derfor er jeg nødt til blive nødt til at kontakte dig selv. Altså, jeg ved jo ikke, hvad du laver i det her. Men det er fint, så heal. En rigtig dårlig indstilling til at blive healet, det der. Nej, det er den energi, du sender til mig. Så kom i gang med at heal. Den der investor, I havde fået. Hvordan går det lige med det? Ja, altså investor, det er måske også så meget sagt. Nå. Jeg tror nogle gange, Dennis, han... Ja, nu skal jeg... Vi oplever ting lidt forskelligt nogle gange. Hvem af jer havde så ret? Jamen, det viser sig jo, at den potentielle investor ikke responderede på vores henvendelser efterfølgende. Nå. Så... Hvad betyder det for din motivation til at fortsætte? Jo, men... Altså, økonomien bekymrer mig ikke rigtigt, for at være helt ærlig. Fordi du bor hjemme ved far, eller hvad? Betaler han seriøst alt? Altså, når man har muligheden, så er det der med at bruge den, Michael. Du flytter til København. Det har så nogle konsekvenser at flytte så langt hjemmefra, hvor jeg ligesom er blevet det nære, ikke? Og skal jeg straffes for det? Men hvorfor er du det?
Hvorfor kommer du ikke også bare afsted? Find et band. Så har jeg måske ikke så meget tid til at lave kartofler. Jamen Martin, hvis du skal vælge, hvordan du bruger din tid bedst. Ja, men så er der jo hele idégrundlaget bag virksomheden også, Tjene nogle penge. som jeg hele tiden tænker over og brainstormer over. Ja, okay. Og hvad er det så for grundlag, I har? Give folk muligheden for at fortælle nogle søde ting. Sige nogle søde ting til hinanden, På som en de ellers kartoffel. ikke ville have sagt. Ja. Og det er derfor, at vores slogan, det er sig det med en kartoffel. For tingene sagt. Det var også noget, jeg tænkte meget over efter mor, ikke også? At hvis jeg skulle være bedre til at få tingene sagt i tide. Hvad vil du så have skrevet til hende? Citron. Skulle det så være en stor eller lille kartoffel? Det er jo ikke størrelsen, det er afgørende der. Det er jo budskabet. Ny energi ind i arbejdspladsen. Vil du, skal vi prøve at flytte det her bord? Men du filmer jo sådan set lige. Jeg kan jo ikke flytte det hele selv. Det kan jo ikke være nogen steder, kan det? Hvor skal det nye hævesængebord stå? Skal det være dernede, hvor du står? Prøv bare at løfte, og så skubbe lige så stille. Så kunne man jo også lige til nøds sidde som Netflix, eller hvad man gør, fra sengen af. Det er jo livet som selvstændig. Det er jo, man kan tillade sig at gøre sådan noget her. Kan du mærke, at dit arbejdsliv bliver bedre af det? Jeg er jo på arbejde nu. Men hvis du havde det jo sængebord her, skulle man så vende sengen rundt, eller kunne du godt få plads til at komme forbi, tror du? Ja, det ville jo være tight, uanset hvad. Men så kan man jo ikke det der trick med at ligge til film, så skal man jo ligge sidelands alligevel. Og nu bliver jeg lidt demotiveret, kan man ikke. Ja, men når du ikke har emojis med, så er det umuligt at læse det på andre måder. Det er fordi, de unge de bruger ikke emojis. Jo. Nej, så er vi så tilbage til det. Ja. Du fylder 32. Men jeg kan godt lide at holde mig lidt ung. Altså være lidt med de unge. Men dem, du prøver at kommunikere med, de bruger emojis. De er jo ikke unge. Nej, men så må I jo Så når også du skriver, I er meget velkomne derefter. Ja. Hvordan kan det læses på andre måder, end at man ikke er velkommen? Jeg synes lidt, du læser noget negativitet ind i. Hvor mange af der skal komme? Jamen, der skal jo komme... vi bliver jo 4 i alt. 5 med dig. Dennis er så den eneste, der tropper op indtil videre. Og svarede lige umiddelbart ind på tråden. De kan godt være lidt ustabile, de andre gutter der. Men jeg satser på, at de nok skal komme. Sige om lidt her. Nå, den kender vi, den her. Jeg har lige taget den samme væske, der er. Ja. Mm. Gætter det aldrig. Nej, det tror jeg ikke. Nå, flyerne også er. Fedt nok. Har du doneret et måltid? Ja. Så, men prøv at se, om du kan finde noget dernede. Tillykke, min ven. Tak. Jamen, velbekomme. Nå, men altså, det er jo beskeden der, ikke? Hvor lang tid har du brugt på den her gave? Altså, hvis du, en ting er at udføre delen, men at vælge de rigtige ord med den rette tyngde, det tog ikke, det lang tid. Og det, jeg gerne vil signalere med det er heller ikke tilfældigt. Det er, okay, der er ikke så mange ord til her, men det, der står, det mener han fandme. Er det ikke det, vi er? Altså, det er jo ikke sådan en overraskelse for mig, at vi er venner. Det er en bekræftelse på det vores bare venskab, på mine følelser i den her virksomhed. Det er som om, der mangler noget. Kan vi lige... Ja, men har du set størrelsen? Der kan sgu da ikke stå. Ved du hvad? Nu henter jeg noget til dig her. Skal du bare se. Og så har du plads til at skrive alle de ting, som du mener om mig her på den. Skal jeg lige finde noget at skrive med. Skal du lige tænke lidt over det? Nu er du ikke begrænset af den her størrelse længere. Okay, så hvad skal jeg skrive? Jeg vil gerne have, at du skriver det, du mener. Det stod der på. Men nu Tillykke skriver med jeg det, du mener ikke noget. Du som du mener, jeg skal har en fødselsdag ultra med den her. gode, super bedste ven. Det lyder jo mega oprigtigt. B, F, Jeg føler, han gør fuldstændig grin med mig derovre. BFF, ven. Jeg sagde, jeg skal skrive det her. Så sagde du ja. Det sagde du. Jeg har ikke lige tænkt over. Du går nu ned ad en lille sti. Bare slap af. Du er nede ved en lille sø. Er du nede ved den lille sø? Ja. Du er nede ved den lille sø. Ja, det der giver folk muligheden. Der sidder en kvinde ved søen. Beden om at give dig et tegn.
Hvad ser du? Er det noget med maven? En kop. En kop? Er det en kop? Hvordan ser den ud? En af mig en kop. Jeg tror bare, det er sådan noget keramik. Standard. Er der noget nede i koppen? Der er noget varme. Noget varme. Og Men føles det stort? ja, stor varm følelse. Kunne være symbol på noget? Kunne være symbol på nogen? Nogen, du lige har mødt, eller som skal have hjælp til Det kunne, succes? det kunne godt være en ny person, jeg havde mødt, fordi at jeg følte, at det var en, jeg vidste, hvem var, men det var ret nyt alligevel. Ja, så det er en ny person i dit liv, som du skal hjælpe med at få succes. Er det der, vi er? Er det, Sådan en varm, stor følelse af succes. er det dig? Altså, det giver dig i hvert fald markant bedre mening i forhold til healing. Hvor skal alt det andet her lort her være henne? Den ting kan fandme ikke være mange steder. Men vi kan godt lade tingene stå, ikke? Nej, kan vi godt nå lige at få det på plads? Få sengen tilbage. Ja, Jeg tror bare, du bliver gladere for, at den står Og sådan. det er også mig, der både skal kunne bo i det her og arbejde i det. Prøv at kigge dig omkring nu. Det er ikke særlig rart arbejdsmiljø. Ja. Men det er ærgerligt, vi så ikke lige har fået forventningsafstemt. Kan du bruge det sådan noget? Kan det ikke lade en afslutning på, hvor vi ligesom, så rydder vi ud, og så rydder vi op? Dramaturgisk, eller hvad? Dramaturgisk, så kan det jo ikke nytte noget, at du vender tilbage til... Der må jo lige ske noget udvikling, ikke? Det, De kommer sgu nok ikke, de drenge der. Tror jeg heller ikke. Men vi har da hygget os alligevel. På trods af, at vi lige kom lidt skævt fra start med den gave Jeg der. er faktisk lidt sulten. Det er bare, fordi du er inviteret til kl. 12. Så det er godt, Marie, hun er så god til at lave mad. Det er faktisk mig, der laver mad derhjemme. Er det det? Ja. Nå. Er du lidt underdanig, eller hvad? Nej. Det var en af de klassiske diskussioner om, hvem laver mest og sådan noget. Mm. Nu har jeg så tracket det. En gang har hun lavet mad. Men inde i hendes verden, der tror hun, at det er 60-40, fik jeg hende til at gå med til. Så har du som sådan et trumfkort, du kan smide. Håber at kunne revolutionere vores skænderier. Hvor lang tid har du været i gang? I en måned. Så har jeg været syg i 3 uger. Det har hun også lidt imod sig i forhold til dating. Nu noterer du også det så i din datamængde? Nej. Sådan hele den her hjælpertanke, ikke? Altså sådan det der med at køre til nogle andres succes. Så det giver Altså, virkelig god mening. du har ikke noget kørekort? Nej, det har jeg ikke. Som I slet ikke noget kørekort? Nej, det har jeg ikke taget. Jeg har ikke haft behov for det. Så det bliver dig, der sidder på den. Men det tænker jeg også giver god mening. Okay. Nå, men ja. Skide fedt, men så er det jo det, vi gør. Det er det. Alright. Altså, jeg synes, det har været lidt hårdt på det sidste for mig. Kan vi spille, mens du snakker, eller? jeg synes ikke, det var en rar proces overhovedet. Kan du ikke fortælle, hvad der er sket, Anders? Ja, men altså, behøver jeg at fortælle, hvad der er sket? Altså, der ligger benzin ud over det hele. Det er ikke meningen, vi skal være uvenner over det her. Nej, jeg er overhovedet ikke uvenner med nogen.